Jeg var faktisk blevet tilbudt æren af at åbne konferencen, og det havde jeg faktisk også lovet, men statsråd og kongehuset kom på tværs. Så, man har jo nogle forpligtelser, som man også er nødt til. Så derfor er jeg til gengæld glad for at få den her lejlighed, fordi at det så kan jeg komme med lidt af mine tanker, men nu bliver der faktisk også plads til, at I kan stille nogle spørgsmål. Og sådan kan jeg bedst lide det, fordi jeg vil jo gerne også selv have noget med hjem, og så vil jeg gerne høre, hvad I tænker. Men helt grundlæggende er min holdning jo, at grøn omstilling er helt central for regeringen. Det er en grundholdning om, at vi skal godt nok have vækst, men der skal være mindre miljøbelastning, og at de to ting ikke behøver at være hinandens modsætninger. Målet er at afkoble sammenhængen mellem produktion og pres på klima og miljø og natur. Vores evne til at gøre det, mener jeg, er en konkurrenceparameter, når vi skal sælge vores fødevarer, uanset om det er lokalt eller globalt. Og vores viden om, hvordan man gør det, kan også blive en efterspurgt vare. Det gælder også for fiskeriet. Det er jo en sektor, hvor det ikke er skortet på udfordringerne. Overfiskeri og udsmid af gode spisefisk har i alt for mange år været dagens orden i europæisk fiskeri. Det får vi nu forhåbentlig sat en stopper for. En ny reformeret fælles fiskeripolitik skal sikre det. Under det danske formandskab lykkedes det os faktisk jo at få de andre EU-lande med på, at der er behov for dramatiske ændringer af fiskeripolitikken i Europa. Og jeg tror snart, jeg ville være millionær, hvis jeg havde en krone for hver gang, jeg har sagt bæredygtighed og økosystembaseret tilgang til rådsmøderne, til mine ministerkolleger. For jeg har virkelig et håb om, at vi med den reform, vi er i gang med nu, får taget et opgør med de uholdbare elementer i forvaltningen af EU's fiskeribestanden. Her i starten af februar, der gav parlamentet sin tilslutning til det, som jo er det helt store omdrejningspunkt. Indførelsen af diskardforbud på den ene side, og MSY-forvaltningen, altså maksimalt bæredygtigt udbytte, på den anden side. Ja, faktisk, så var det sådan, at parlamentet på visse områder strammede den. Jeg synes, det er vigtigt at holde fast i, at et bæredygtigt fiskeri ikke alene er et fiskeri, hvor vi har styr på, hvor mange fisk vi fisker op af havet. Det er også et fiskeri, hvor vi holder øje med, hvordan fiskeriet i øvrigt påvirker havmiljøet. En helhedsorienteret tilgang, det er centralt for regeringen, blandt andet når vi snakker om etableringen af Natura 2000-områder på havet, og også den nationale udmøntning af havstrategidirektivet. Det arbejde betyder i min optik ikke, at vi nødvendigvis skal ud og mere eller mindre lukke de danske farvande for fiskeri. Næh, udfordringen er jo at sikre et skånsomt fiskeri, hvor naturbeskyttelse og fiskeri kan gå hånd i hånd. Og hvordan opnår vi så det skånsomme fiskeri? Vi gør det jo ved at revurdere og udvikle de metoder, vi driver fiskeri på. Ved at ændre redskaber og ved at ændre fangstmetoder. Og så gør vi det altså også ved at gå fordomsfrit til opgaven. Dansk kystfiskeri har en meget vigtig rolle i forhold til at sikre et skånsomt fiskeri. Derfor har jeg i forbindelse med revisionen af kystfiskeordningen nedsat en arbejdsgruppe, som bredt skal se på udviklingen af det danske kystfiskeri. Arbejdsgruppen den er bredt sammensat med repræsentanter fra blandt andet grønne organisationer, fra fiskeriet, fra detailhandlen, fra turismesektoren og mange andre gode kræfter omkring fiskeriet. Gruppen skal blandt andet komme med anbefalinger til, hvordan kystfiskeriet kan foregå skånsomt og bæredygtigt. Samtidig med, at det stadigvæk skal være et erhverv, man kan leve af, og som der også er udvikling i. Så med andre ord, så handler det jo om, hvordan vi sikrer
den grønne omstilling af fiskeriet. Arbejdsgruppen skal afrapportere til mig i slutningen af maj i år, og jeg ser rigtig meget frem til at læse deres anbefalinger og også den politiske diskussion bagefter. For vi skal jo efterfølgende have en drøftelse i Folketinget. Det er kystfiskeriet. Hvad så med det resten af fiskeriet? Hvad med industrifiskeriet, som foregår langt ude på det åbne hav? Ja, for mig at se, er recepten den samme. Vi skal udvikle os ud af de negative miljøpåvirkninger, der må være, for eksempel i udpeget Natura 2000-områder. Hvis der ellers er fisk nok, og vi ved at implementere intelligente løsninger, kan fiske mere skånsomt, så skal vi da sørge med at fortsætte med at fiske. Jeg kan tage et eksempel i tobisfiskeriet. Det er et af de allergivtigste fiskerier inden for dansk industrifiskeri. Tobisen ligger og graver ned i havbunden og har hidtil været fanget med trål. En af de allervigtigste fiskepladser for dansk tobisfiskeri er Dokkerbanke. Det er altså et Natura 2000 udpegningsområde. Vi ved det ikke, men det kan jo potentielt betyde, at store dele af Dokkerbanke må lukkes for bundtrål. Skal vi så bare lukke og slukke tobisfiskeriet? Nej. Skal vi så bare sige farvel til en omsætning og arbejdspladser på både hav og i land? Nej, det skal vi ikke. Vi skal tænke os om og se, om vi kan skabe nogle intelligente løsninger. Og det er lige præcis det, der sker i de her dage. I øjeblikket er erhvervet og forskere på DTU Aqua ved at gennemføre et omfattende projekt for at udvikle et mere skånsomt tobisfiskeri. Projektet er støttet af Fødevareministeriets GUDP-program, det her grønt udvikling og demonstrationsprogram. Det indebærer udvikling af nye trål, som ikke slæber hen ad havbunden. Som en væsentlig sidegevinst er trålet betydeligt lettere, og det mindsker brændstofforbruget ved selve fiskeriet med 30-40%. Så udover at det vil kunne muliggøre et fortsat fiskeri efter tobis, så er håbet jo også, at projektet kan skabe baggrund for en øget eksport af dansk fiskeriteknologisk udstyr. Så det er jo i mine øjne et eksempel på grøn omstilling, der skaber vækst. Jeg synes faktisk, et andet godt eksempel er også et omdiskuteret fiskeri, jomfruhummerfiskeriet i Skagerrak og Kattegat. Her har erhverv og forskere med EU-midler i ryggen sat sig sammen. De ser på forvaltningen og arbejder med at udvikle selektive redskaber, der kan modvirke bifangst af torsk. Målet er at sikre et både økonomisk og miljømæssigt bæredygtigt jomfruhummerfiskeri fremover. Jeg synes, det er nogle gode eksempler på, at der ikke behøver at være modsætning mellem vækst og bæredygtighed. Opgaven, der ligger foran os, det er at finde de intelligente løsninger, der skal til. De intelligente løsninger, der resulterer i, at udnyttelse og beskyttelse af naturens ressourcer, af vores allesammens ressourcer, går hånd i hånd. Og det er jo en opgave, vi som er her i dag, hvad enten man har titel af miljø-NGO'er, eller fisker, eller forsker, eller politikere, ja, det er en opgave, vi skal løse sammen. For resultatet er og skal være et bedre havmiljø, det er der ingen tvivl om, bæredygtige produkter og fødevarer til at imødekomme den stigende fødevareefterspørgsel, det er der heller ingen tvivl om, arbejdspladser i og omkring fiskeriet, det tror jeg også, alle er enige i, og så det, som gerne skulle blive det næste også, eksport af miljøteknologiske løsninger. Det er kernen i det, vi kalder grøn omstilling. I den her sammenhæng kunne man måske kalde det blå omstilling. Men det vigtigste, det er, at det er en omstilling, som er bæredygtig. Tak for ordet.